forskriften for en angrepspolynomien er. Okay, vi har fået en andengradsligning her, og vi skal finde ud af ved hjælp af A, B og C, hvad diskrimianten er. Og det gør vi sådan her. Og vi kan se, at vores tal det er over 0, og det vil så sige, at vi har 2 løsninger, og det finder vi ud af ved at regne ud med den her formel. Okay, ved hjælp af den her formel, så kan vi finde de 2 løsninger, og det kan vi, fordi vi kan se, at der er et plus og et minus her. Og den første løsning er sådan her. Her har vi den første løsning til vores ligning. Og her har vi den anden løsning til vores ligning. Jeg vil så forklare, hvad A og B og C har betydning for parabolens udseende. Hvis vi tager A, så har A 2 betydninger. Og det kan være sådan her. Hvis A er større end 0, så vil parabolen se sådan her ud. Altså så vil grenene vende opad. Men hvis A er mindre end 0, så vil parabolen se sådan her ud. Sådan her ud. Og som en huskeregel kan man sige, at hvis A er større end 0, så er det en glad smiley. Men hvis A er mindre end 0, så er det en trist smiley. Hvis vi så tager udgangspunkt i B, så har B 3 betydning for parabolens udseende. Hvis nu vi starter med B er mindre end 0, så vil grafen ofte se sådan her ud. Så vil der, hvor den skærer y-aksen, være aftagende. Men hvis nu vi siger, at B er større end 0, så vil grafen ofte se sådan her ud. Så vil den, der hvor den skærer y-aksen, altså grafen skærer y-aksen, gå opad. Altså, det vil sige, at den er voksen. Men hvis B er lig med 0, så vil toppunktet ramme. Så lad os sige det der, den rammer toppunktet der. Eller den kunne også se sådan her ud. Altså toppunktet vil ramme y-aksen. Hvis vi så tager C, så har C 2 betydninger for parabolens udseende. Hvis nu vi starter med at sige, at C er mindre end 0, så vil grafen skære her, her. Altså den vil skære i et, i de negative tal i y-aksen. Men hvis C er større, hvis C er større end 0, så vil den skære et positivt tal. Og det vil sige altså et positivt tal i y-aksen. Altså så kan den skære her, her, altså ja. Nu er vi nået til opgave 5, og det går ud på, at jeg skal forklare, hvad toppunkt er, og forklare dets form. Toppunkt er, når grenene mødes lige her. I det her tilfælde, så er det minimum. Men toppunkt kan også se sådan ud. Og i det her tilfælde, så er det maksimum.
videre til formen for toppunkt. Vi starter med at finde x-aksen, og det er minus b divideret med 2 gange a. Og så går vi videre til y-aksen, altså t, y, det er lige med minus d, som er diskriminanten, divideret med 4 gange a. Ud fra den her forskrift, der skal jeg så bestemme toppunktet. Vi starter med at finde diskriminanten. Først skal vi lige hurtigt skrive, det her er A, B, C. Så går vi videre til diskriminanten. Og formen for diskriminanten lyder således. D er lige med B i anden minus 4 gange A gange C. Så sætter vi tallene. D er lige med B i anden, som er minus 4 i anden minus 4 gange A, som er 1 gange C, som er 3. Så regner vi det ud. Minus 4 i anden giver 16. Minus 4 gange 1, det er 4 gange 3, det er 12. Så skal vi 12 minus 12. Så regner vi det ud. Og det giver så 4. Og ud fra der, så ved vi, at der er to løsninger. Da d er større end 0. Nu hvor jeg har fundet frem til, at diskriminanten er 4, så kan jeg gå videre til toppunktet. Vi starter med at skrive toppunktets formel, som er, starter med x, tx er lige med minus b divideret med 2 gange a. Starter vi lige at sætte tallene ind. Tx er lige med minus minus 4 divideret med 2 gange a, som er 1. Tx er lige med minus minus, det går ud med hinanden, så er det 4 divideret 2 gange 1, det er så 2. Så kan jeg forkorte det her brøk ved at dividere med 2, så får jeg tx er lige med 4 divideret med 2, det er 2, og 2 divideret med 2, det er 1. Og svaret er 2. Nu er vi så nået til, hvor jeg skal klare lidt om rødderne. Hvis d er større end 0, så er der 2 løsninger. Fordi vi kan bruge 2 formler til at udregne den ene løsning, og så den anden løsning. Og den form, vi bruger, det er minus b plus eller minus kvadratroden af b divideret med 2 gange a. Altså vi kan både sige minus eller plus her. Men hvis d er lige med det er lige med 0, så er der kun én løsning. Og vi kan bruge den her form til at udregne det. Minus b divideret med 2 gange a. Men hvis d er mindre end 0,
så er der nulløsninger. Jeg vil så fortælle lidt om en andengradspolynom og en andengradsligning. Formen for en andengradsligning, det er ax opløftet i 2 plus bx plus c er lig med 0. Og forskellen for en andengradspolynom er f parentes x parentes er lig med ax i anden plus bx plus c. Og forskellen på en andengradspolynom og en andengradsligning er, at en andengradspolynom er en forskrift, hvorimod en andengradsligning det er en ligning.